Okay, halløjsa, folkens. Jeg har lige oplevet noget, som det vidste jeg slet ikke. Jeg ved ikke, om du ved det, men jeg vidste det ikke. Sådan en skumfidus her, ikke også? Den kommer med posten i pakken, som gør, at du ikke får det. Jeg troede, du var flamingo. Og så putter du det ned i kassen og sørger for, at kassen ikke, hvad det nu end er der i, så går det ikke i stykker, ikke også? Hvis du putter vand på det, hvad sker der så? Ved du det? Jeg vidste det ikke før i dag. Så begynder skidtet at smelte. Det vidste jeg slet ikke. Så sådan nogen her, squishy, nogen her. Det er simpelthen, de kan opløses. Det er majs. Det vidste jeg overhovedet ikke, mand. Jeg er helt målløs. Det. Hele min barndom, jeg er 40 år gammel, og jeg vidste det ikke. Og det er åbenbart, hører der nogen, der går og spiser dem fra dengang, da de var barn. Det laver det majs. Jeg ved ikke, om det er rigtigt. Om det er alt, der er sådan, men vi prøver. Det har en spiselig konsistens. Det var da mærkeligt, mand. Hvis du ikke vidste det, så kan jeg lige pusse linsen her. Men de ligger hernede i min håndvask, ikke? Og så gør man sådan der. Så putter man vand på dem. Så gør man sådan der. Okay, det er for meget vand. Så kan man simpelthen. Så bliver det sådan noget grød. Og så er de bare væk. Det synes jeg, det er vanvittigt. Jeg har aldrig oplevet det før. Jeg har aldrig set det. Jeg er fuldstændig 40 år gammel. Prøv at se, det bliver bare væk. Det er jo vanvittigt, mand. Og vupti, hvad gør det? Jeg har altid troet, det var flamingo, så jeg bare smidt det op i kassen, og så er jeg bare, ja, så kommer det væk på den måde. Det var fandme, undskyld mit sprog, jeg er helt rundt på gulvet, jeg har aldrig set det før. Så hvis du tager sådan nogle der, kan du vælge at spise dem? Du kan også vælge at putte dem ned i vasken, og give dem vand, og så forsvinder de. Damn! Jeg siger, damn! Nå, det var bare mig, så, ja. Ja, det var bare det, jeg ville. Giver en lille sær oplevelse, som jeg ikke vidste, i en alder 40 år. Det er sygt. Det er fandme sygt. Undskyld mit sprog, men jeg er helt rundt på gulvet.